Jamen, det var måske nok ikke mig selv, der opdagede det, når det kom til stykket. Det var nok min omverden, der egentlig måske signalerede en lille bitte smule, at det måske kunne knive med hørelsen, og det nægter med rigtige mænd jo puger fuldstændig, at der kan være noget om det. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at jeg var jo også nødt til at erkende, at der måske var noget om snakken. Nok 20 år siden, at jeg begyndte at synes, at jeg, hvis vi sad mange ved et bord, at jeg ikke fik fat i alt. Og så er det, over de 20 år her, der er det bare blevet værre og værre, faktisk. Jeg har den klassiske derhjemme, hvis jeg står og rører i gryden, og har emhætten lige foran mig, og Dorte står bag ved mig, og siger et eller andet, og jeg kan ikke høre, hvad hun siger, for det bedste mine ører, de opfatter, det er fremadrettet, og det er emhætten. Og det vil sige, at jeg kan høre 95% emhætte, og 5% Dorte, der vil fortælle et eller andet, og så kan jeg ikke høre noget. Mit barnebarn, jeg har et barnebarn på 5 år, og han taler ellers pænt og tydeligt, men nogle gange, der kan han sige tingene op til 3 gange, og jeg opgiver, og så spørger jeg min datter, hvad er det egentlig, han siger? Det, der så sker tit, det er, at man, hvis man er til en fest, hvor der er meget støj, det kunne være musik for eksempel, det er jo ikke unormalt, så søger man ind i områder, hvor der er mere roligt, og hvor der er lidt færre personer ad gangen, og så holder man nogle sådan små sidefester, vel nærmest. Altså, det er nogle gange, når jeg går i byen, så håber jeg bare, at folk de ikke snakker til mig, fordi jeg ikke kan svare dem. Jeg er heller ikke i tvivl om, at der er folk, der på grund af deres høresvækkelse eller hørehandicap socialt mister evnen til at omgås andre mennesker. Alt det morsomme begyndte allerede aftenen før eksamen. Så pyntede vi skolestuen med blomster og grønne grene. Alle vi børn i Bulderby plukkede birkegren og kodriver og stenbræk. Vi har lang vej til skole, for skolen ligger i en anden by, som hedder Storeby. Man kan jo ikke have en by skole bare til 6 børn.